om hjørnet, og det betyder altså, at der snart er gået et helt årti. Wow, det siger du ikke. Lidt sørgeligt, men snakken om årti, så har jeg været single i rigtig lang tid. Det kan man godt se. Men det betyder altså også, at jeg ved et eller andet om udviklingen i forhold til alle de muligheder, vi har med fløjt i foråret. Du kan bruge likes til at markere dig. Simpelthen lige sige, jeg ser dig. Det er noget med at like de sidste 4 billeder vedkommende herop, og måske gerne sådan lidt for skudt. Altså, så du ikke bare liker det nyeste, men 3-4 sådan i løbet af noget tid. Det andet er nemlig lidt dårligt. Du kan også. Det andet er nemlig lidt dårligt. Like, det fucking klikke på en knap, fucking hver tredje post. Kæft, det var på det meget effort, det lille. Du kan også helt bevidst gennemscrolle din mulige udkommingsprofil, finde et gammelt billede og smide et like. Så smider man altså virkelig. Jeg ser dig. Jeg synes, du er super interessant. Hold on. Lad os lige se det igen. Med et like, så signalerer du altså virkelig, jeg ser dig. Jeg synes, du er super interessant. Hør det, guys! Hør det! Slide into the DM er jo et ægte scoretrick. Altså, det er noget, der findes. Det er bare at chatte op fra slap. Og det er lige meget, om det er Facebook, Twitter, Instagram, det er en direkte besked, og jeg synes stadigvæk, det er 100% aktuelt. Jeg døds elsker, at man kan det her. Det er svisken på disken. Jeg har gjort det før. Har du nogensinde prøvet at have en samtale før eller noget måske? Det virkede ikke. Jeg har ikke fået svar. Jeg kan lige læse op, hvad jeg skrev. Åh, skal vi to ikke drikke en kop øl engang? Åh, gud. Det ved jeg ikke, om han vil. Aldrig svaret på. Det kan jeg godt forstå. Stakkels mand. Når man bliver venner med hinanden på Facebook, så kan man vinke til hinanden i Messenger. Hvad fanden skal vi med et vink? Hvordan skal jeg svare på det? Jeg vil aldrig bruge det som en dating-flytte-ting på sociale medier. Jeg synes simpelthen, det er for dumt. Skriv lige en kommentar, hvis det sådan her vink er mega fedt. Så vil jeg gerne vide det. For mig lidt outdated. Jeg har engang fået en kæreste, hvor han startede med, at han skrev til mig på min Facebook-væg. Den tror jeg simpelthen i dag. Det er simpelthen Facebook beder sådan en, det er til mormor, det er til nyheder, det er til fødselsdag. Lynhurtig disclaimer. Det kan være, du sidder og ser den her video og tænker, ej, kan at det burde hedde, ej, overfortolker du og eller misforstår signaler, hvis du er single-søgende på sociale medier. Det er jeg knus elsker. Hvorfor lød det virkelig kompliceret? What the fuck? Der er ved sociale medier som datingredskab, som også kan være forbandelsen, fordi det kan blive lidt creepy stalker-agtigt, men det er altså tilgængeligheden. Tænk på, hvor mange sprøde mennesker du har lige her. En ting er, at... Tænk lige på, hvor mange sprøde mennesker der er. Godt se, du har været single i 10 år. Så kan du altså også skrive til Justin Bieber, Kevin Greta Thunberg, I think we could have a great time. Der var ikke noget af, skal det være? Nej. Ild. Så har jeg sendt den. Nej, jeg går hjem. Jeg gider ikke. Jeg vil ikke. Det var det. Nej.